Halløj alle sammen, velkommen til den her video, eller video, den her livestream. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah, vi skal lige starte musikken. Each night and each day I'm kind of on a dreaming about you. Oh yeah, got this world class view, but it's you that I think about every time my mind's on. And it's you that I think about every time when I feel lonely. It's you that I call on my FaceTime when I need something real. Oh yeah. Work the night shift till late in the PM. I'm California dreaming. The hunter, I am the hunter. Think about going all spiller in camp, pedal chills. Og vi spiller også sådan en der, fordi der har jeg lyst til at spille sådan en. Jeg kan ikke få noget kort til den, men... Jeg har ondt i mit øje. Det kan faktisk ret ondt. Og hvis der er nogen, der ikke har set på min snap, så går lige op og følg den. Den står lige her. Og der står også min theme, hvis det er. Så, eller det er faktisk lige her. Ja. Ja. Det er jo så overhovedet ikke den vej, Kasper. Det er jo så... Det er lige over mig. Det er lige derop. Der står lige derop. Lige derop. Så hvis der er nogen, der ikke har set på min snap, så har jeg åbnet den her. Med en fejl.
around on her. Okay, so the height figure, yeah, there's a height figure. Og så har jeg selvfølgelig min AK Redline. Fucking flue der. Jeg har min AK Redline lige her. Ja, min M4ADS. Fin. Og så min sniper. Og min M4A4, som jeg åbnede med en fejl, som sagt. Så. Fucking yndlings på Spotify. Reklamerne. Fuck i gud, mand. Fucking trist, mand. I dag er det fucking godt vejr. Så er vi fucking ikke på Kalmborg, eller? Altså, alle de andre gange, vi har været der, der har det været blæsevejr og... regnvejr og... jeg ved ikke hvad. Det blæser engang i år. Det skal lige mit anlæg. Sådan der. Gør det lige nu. Oh damn. Fucking endelig. Ja, men det er langt siden, jeg spiller Cobblestone egentlig. Hold så mild for din slag. Føler som en høj og... som en... min rapper om det. I lever livet. Det prøver jeg. Jeg siger det. Og ja, men vi starter som CT. Hallo, Jim. Der er åbenbart ikke nogen her mic. I hvert fald lige nu. Jeg tænker ikke, vi kommer i gang med den her. Men jeg ved det ikke. Ej. Jeg blev skudt forfra, jeg blev skudt bagfra. Ej. Og min USP's... min USP Faction News, der... min USP Faction News... Cyrix, så. Så ja. Ej, så blev jeg dræbt af en bot! Jeg skriver lige opvarmning til Chiu. Til Chiu. Chiu boy. At ja, at jeg er leaf. Oh ja, yeah, ja. Yeah.
kai. Pistol på mig. Ja, okay. Only sauce. Only sauce, altså. Oh, AK, nice. Come on, man. I hvert fald ikke særlig, sådan særlig høj regn, vil jeg sige. Fordi at, ja. Måske global elite. What the fuck are you doing? Sorry. Ja! Oh my god! Er du dansker? Ja da! Samme gang ham der. Okay, kan du ikke lige skrue lidt ned for din mikrofon? Sådan, er det bare? Ja. Jeg sidder faktisk live lige nu på YouTube. XD. Jeg fik en one shot. Og vi har lige siddet og varmet op i sådan 60 minutter næsten. Live, så ser I mig fucking flæk af det. Det skulle være mig, der topfrækker. Jeg har næsten ikke varmet op, så. Yeah. Dreng, vil jeg ranke af? Ja, det er topfrækker. Jeg spiller som en... En gold nu hver en live master. Eller bare til YouTube. Jeg er live. Men jeg tror ikke man kan høre jer, så er det sådan fint. Ja, det er sådan fint, fordi min mic er lidt kaldt. Det er beklager. Beklager. Fuck noget pølse. Fuck noget pølse. Du har lige en band. Nej, jeg er en vejleder lige til at spille. Jeg har spurgt jer med. Ja. Det. Ej, chill! Theo, kan du ikke lige svare mig på, om det hele er fint nok? Og ja, mand. Altså, er musikken for høj, eller musikken ikke for høj, eller hvad er den? Sikkert spil kæres. Hvad skal vi... PIS! Mig og røven, vi skal spille cash. Vi kan ikke finde noget cash. PIS! Men jeg topfrager altid. Det er godt. Godt Theo, mand. Fandme den eneste, man kan regne med. Hvad så? Du skriver bare til mig, hvis din far han driller dig igen. Hvad så? Kilo, ej. Det er lige åben. Hello, Luni. Hello, er du dansk? Ja. Du er mere end til dansker. Altså, så er det bare sådan, så er det ikke. Så er jeg på den. Hvis der kommer en dansker, tror jeg. I skal bare lige vide, at jeg er ekstremt dårlig. Altså, den her bag. Det gør ikke så meget. Vi har alligevel haft dig. Er der nogen danskere? Tak. Jamen, du topfrækker. Og jamen. Hvad? Ved det, at game går i gang, heldigvis. Ja, i det mindste.
Oh my god, you're still on fucking back. Oh my god. Hello? He's not buying short yet. Deploying flashbang. Security man! Come on. Hello, Tim. Hello, guys. I'm gonna go mid. Hey, I go A. B with green. I'm go A. Yes, that's okay. Let's go. It's a go B. Oh, oops. Throwing smoke. Hey, no. Let's go B, my. Jeg så 5 stykker, eller sådan noget. Okay. Eller, hvad det hedder. XP, guys, come on. Help. 97. Toxic. Der er ingen 2 sekunder, der er en, der ringer til mig. Hallo? Hallo? Det er en rigtig god video. Det var bare en tag. Skal jeg løbe, løbe? Hallo? Det var godt tegnet, det der. Hallo? Jeg sidder faktisk og spiller, jeg kan ikke snakke med dig. Kom, vi skal spille der. Farvel. Nice. Værsgo. Ej, nu når vi det ikke. En fra min klasse ringer. Jeg tror, det var en fra min klasse. Okay. Hvorfor diffuser I ikke? Det gjorde vi også. Ja. Pranks. Nice. Pranks. We know what we do. Do you like my Ashimov? Ashimov. I go B with blue. Laying down smoke. Throwing flashbang. It's A, I think. In blue though. It's A, it's A, it's A. Come on. One blue roll. One boost. One more. Behind. Ah. Damn. Squeaky. Oh. Nej, så bliver one shot fra den anden side, men det kan jo ikke gøre noget ved. Jeg tror, at hende der... De er 4 forskellige steder. Okay, Frost. Jeg tror, det Jeg tror, at hende der ringede til mig lige før, hun var sådan en lille smule stiv. XD, hvor gammel er I? 11, begge 2. Nice. Hvad er du? Jeg er 13. Bliver den, det kan man også godt. Den 1. september følger, bliver jeg 14. Så lige om lidt. De er flash. Nej. Deploying flashbang. Say. Jeg har skørt ham 59. Ja. He's slow. Oh, one hit chip. One is still low. Pushed it. I think it's a rotate. No. He go B. One go B, I think so. One go B. Only one.
That's going into bay. Vemina doing in the farm skins. What? Vemina doing with farm skins. Det er, når man skal bid ind på sådan nogle bidding-sider og sådan noget. Så så skal man have navnet efter det andet. Efter hvad siden hedder. Bag sit navn. Okay. Men der var faktisk en for vores klasse, der hedder Nicolas, som spiller også Counter-Strike. Han på et tidspunkt der vandt han ind på et gambling site over sådan, i alt har han nok vundet over $200,000. Man, shut up. Nej, han vandt 1000. Man, shut the fuck up, nigga. Ja. What the fuck? Så mister han det hele. Jeg kender også en, der lige har åbnet sådan en sådan godt knife floor. Jamen, han var rigtig dum, ved du hvorfor? Han kunne lige ind i sin kniv, så sagde han bare $100 grønt, $100 grønt, $100 grønt, $100 grønt, og så var den væk. Jeg har også selv haft prøvet det, hvor jeg har vundet sådan en hel masse penge, og så har jeg bare bettet sådan ekstremt store beløb. Det er virkelig dumt. Det har vi alle prøvet. Jeg har prøvet også at have en fade. Jeg kom til at tage dem helt ind, husker den her. Jeg kigger lige blue. Det er B, jeg ja, monterer. Bare gå. Nej! Oj, pas på. Come on, man. Hvad laver han? Okay, I kan nu. Kom, I go. Nice eco purple. Jeg kommer nu. Jeg tænker det er B. Hus. Nej, det er ikke B, det er ikke B. Så er det midt. Han var op A. It's A. What are you doing? Are you an idiot? Drenge, 2 sekunder, jeg kommer lige om 2 sekunder. Throwing flashbang. Flashbang. It's B. Deploying flashbang.
Okay, kom nu. Info. 99 liv har jeg skadet ham. Ej, hvor rip. Skadet ham 99. Ej, så får du mig mere, hvis det er min livestream var åbenbart lige blevet privat. Så det var kun mig, der kunne se den. Kan jeg få et drop af dig? Mig? Grøn. Husk at krybe til fysikat og armor. Jo. Fysikat. Altid. Over. Altid. Armor, det er altid det første, man køber. Ja, det er det altid. Men da hvis man kun har 2.000, så køber man det slet ikke. Hvad er det for noget? Han er skadet 84. Nice. Grenade out! Give me no! Give me no! Jeg har det så meget! To ser, tæver dig, der siger mad eller sådan noget. Ja, hvis det var. Jeg er klar til at ninja'e den. Ja, mand. Du laver ace. Nå, nej, du kan ikke lave ace. Pis. Nå, du Og ja, mand. Jeg har den samme. Shit. Jeg har åbnet min forkert. Der er en bag dig. En bag dig. Der er en bag dig. Der er en bag dig. Jeg er ninja. Ninja. Skød. Kom on. Oh my fucking god. Hvordan kunne han ikke se ham? Tæv du mig, så snart kom hjem og se min live stream. Eller bare se, jeg bare kan hjem og spille på den sags skyld. Kære så altid. Kære mit navn. Jeg har altid været til mit running up. Main, I think you say. Shut up. Jeg kommer ind. Og jeg acer ikke den her, hvis du dør. Throwing flashbang. Bam, det gør du nu. Kom så. Pis! Nice try. Jeg dræbte ikke engang en. Jo, jeg dræbte en. Jeg tænker, at vi taber. Jeg spiller af helvedes til mig. Det gør jeg virkelig også. Jeg spiller altid dårligt. Nu spiller vi godt, drenge. Ja, vi vinder. We winner. Hvad vandt vi overhovedet pistolrunden? Ja, det var den eneste runde, vi vandt. Jeg glemte at købe det fjolskæld. Og armor. Det gjorde jeg ikke. Fuck, det gjorde jeg også. Vi har bomben. Jeg ser en supplik af mig, ikke også? Så får jeg bare en low på HP. Hvor er du? Her, B, den. Jeez. Der ligger en M4, hvis du vil have en. Der er flere, der er flere. 1998. Ej, hvad sker der for de her... auto? Maybe he's AFK. It's a mate, it's a mate. Check T-spawn. En tager, kun en. Eller så bare blive gul, fordi jeg er så kun... Han kunne også bare save.
one. And so I can go. Or did I die? Du kan finde ud af at bruge soundstick, hva'? Det er altid så godt at starte ud med. Jamen, jeg troede, det var dig, fordi jeg har også sounds. Der er åben herovre i blue door, så det kan være, han er henne. Han er ikke på, må jeg få en AK? Kan du ikke tage en AK? Jeg har en AK. Må jeg få den? Jo. Hvad dropper du mig, så? Den her. Det er jo min arm. Han dropper det. Nå, det var så dejligt. Flashbang. Smoke. Ja, en er ikke hvor det er. Okay, det er i hvert fald ikke A. Spin. Ah, okay, A. It's me! It's Spin. Is it really you? You chill, thank you. Nej, han skal 33. One hit 33. Wow, dude. How are you so bad? You use a whole magazine on one and you hit nothing. Nothing. You think they're picking you? You are an idiot. Behind you, can you hit? Oh man, shut up! Oh man, you're okay, so... Okay, I can understand you, but poop. Shut up! Man, yeah, you poop. I'm sorry to say. You poop. Hvad fuck skulle jeg ellers sige? Ja, du er fucking dårlig. You bitch. Yeah, you bitch. Fuck in blue door. Who is blue door. Man? Tell me. Say. Bomb is A. Nice. That's pretty cool. Please get some help. Hvad laver du? Okay. Og han skyder mig på samme. Han skyder mig på samme tid med at jeg står og skåber. Ja, men du behøver ikke gå tilbage i ilden, eller? Nej, det gør jeg heller ikke. Altså, han kaster den jo lige fjæset på mig. Ej. Se her, altså, han får den jo også lige her. Han ved, hvor folk er han. Hvorfor kan jeg ikke ramme skidt? Hvor du er kørt? Shut up! Hvor er jeg jo så bedt. Så nu ved han, hvor han er. Jeg vidste det. Han har plantet den bombe helt forkert. Ja. Det er cool. Nu kører jeg only deagle. What are you doing, mate? I do nothing. I get killed. Yes, I get one tap. Lul. Hvad er det, jeg laver? Hvad er det, jeg laver? Kom med Diggel! Oh.
by demonstration. I got it. Let's go, people. Stay the area. Jeg tænker, at jeg bliver blokket af folk. Speed, guys. Yes, it is, my friend. Hvorfor dækker ikke mig? Det skal være mig, der skal... One hit beat it, Ray! Go! No! Okay, jeg havde et hvad lukket. Laver I, eller hvad, mand? Køben over op til mig. Men for helvede. Hvad laver I? Så, nu vinder vi. Nu vinder vi. Ja, vi vinder. Det er sidste runde. Måske skulle du købe noget. Jeg har 0 kroner. Det var ikke til dig. Det var til ham, der holdt. Jeg tror bare, jeg er safer. Du er safer? Men så kan de ikke vinde. For at vinde. Vi har været i uangål. En sang for mig. Vi har bomb SA. Hvad laver I gamle? Come on! Hold! Det kan du selv gøre. Oh my god! Oh my god! Nu skal han bare ned. Bada! Road to Global XD. Kom nu! Okay. Seriøst, nu defuser du den fucking bomb. Tak for det. Hvor har du egentlig fundet det der? Yeah. Eller hvor har du købt det der skin her nu? Sådan noget. Eller har du åbnet på det? På eBay. Eller har du åbnet en case? På eBay. Jeg åbner bare så meget case. Jakob. Hvorfor? Fordi den er mega PPP, så... Og han bruger det meget PPP. Væk, men jeg har bomben. Væk, jeg kommer i. På. Hvorfor gør jeg ikke noget, der er mig altid PPP? Du gør det bare. Sådan er det ikke i mine. Det er det hos mig. Nice, good job. Woo! I get to nice. Nice. I'm a poop. You are poop. So fucking. I'm a poop. You are poop. You are a little bit poop. Take 9 and Rusby. Come on, yes. go. Ha! Jump into a coming glow. Oh no.
Du kommer til at købe en Glock. Nej, jeg kommer til at købe armor, inden du sagde det. I am global, how are you? I'm so mad. Men jeg teknik er blevet, lige blevet mørket, så den er ikke særlig god. Er den det? Ja. Yeah. Hvorfor er den det? Den var for åben. Men I står bare og vurder, og du sagde bare, lad mig dø. Hey, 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 hey. Du har bomben. Den ligger i din hænd. De er alle sammen der. Hvor er du ikke det, du er? Pick him. Pick him. Yeah, Chunk! Du er god, mand. Yeah, Chunk! Du er simpelthen lunetun. Jeg er simpelthen lige til at komme på Bluetooth. XD! Jeg kaster en flag lige i de lønge på dig. Altså. Fuck, laver du bare? Gør tæsk! Så går vi da bare af. Lad være! Det er mit pæk. Jeg bob. Jeg flasher. Laver du? Okay. Du skal ikke skade mig mere end jeg i forvejen. Jeg fandt dig! Nej, tak. Han er død. Jeg vil sige, jeg er også en highway. Mig. Highway! Highway, drenge! Åh, la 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 Vi har vundet 6 runder. Vi er gode. We win now. Hus. Oh my god, 1B is low. Gjorde for god. Nej. Jo. Lille! Øj, plant the bomb. Er der en kunne finde ud af det? Nice. Good job. I know. You are noob. I'm your mother. Det må vi ikke håbe. Kan jeg gå ind og defuse? Kan det skille sig bombe? Hvis det defuser. Let's go, drengene. Jeg tog en for hold. Can I drop the AVP? No. Okay. Where are you? I have the bomb, so you know it. En af jer kan ikke booste mig deroppe på bomb, deroppe på kassen. Vi går B. Nej, der er en af jer, der går A. Thanks. Ja, ja, skal nok. Okay. Thanks. What a thank you. Wow. Der er ikke nogen mere. We going B, alright? Der er overhovedet ikke nogen mere. Han hætte shot over. Ja, okay, det gør han.
Can you drop me? Okay, please. Oh, man. He got it. Come on, plant! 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 For hello! Come on, what is fun? Let's go plant bomb. Plant the bomb now. I get your head from your ego. Oh, I'm shut up. One guy upstairs. Are you so fucking low? Don't kick me. Why? Come on, please kick me. Yes, we kick you now. Come on, kick. Det er for helvede. F1. Ja, jeg skal kick ham. Oh boy, come on, kick me. You cannot blue kick it. Fuck you. It's me. Fuck yourself. Idiot. No. Or not. No, you do. Oh my god. No. Vi kæmpede i gaderne, yeah! Vi kæmpede i gaderne, yeah! Vi kæmpede i gaderne, yeah! Ace eller kick? Der er lige afstemning om at kick ham af. Og ace. No kick, no kick. Wait. Come on, kick! No kick. You lost. Wait. No kick. Kick. He lost. Yeah, I am right. Did he have to kick? No. Kick him! Motherfucker, yeah, kick him! Yeah, manga. He went to... I'm a human. What the fuck? Come on! Nice. See you later, bitch. Lol, that's a normal hip-hop deal. Do this. You can't play with the op. We can do that. Wait, no. Hvad så, dreng? Hvad laver I? Altså sådan til hverdag og sådan noget. Jeg spiller computer og går i skole og går til badminton. Altså, er I startet i skole? Nej, til siden. Vi går i 5. klasse. Jamen altså, du ved hvad jeg mener. Efter sommerferien. Ja, det er pisse kedeligt. Hvor lang tid er det siden? Vi startede i mandags. Åh, rip, ja. Jeg startede i går. I tirsdags. Man siger, hver gang jeg laver affære, du kan jeg se... Ah, okay. No. Shut the... Shut...
Shut the fuck up. Nipped. Oh. Fuck, Dino. No. Back on the wall, Fleur! Back on the wall, Fleur! Måske. Fordi jeg har en ven, der gerne spiller, og han har en ven. Og så er vi fuld team. Og han, og han har også en ven. Ja. Og det... Jeg kan lige invitere ham. I'm coming from Denmark. Han er silver 1. Hallo, kan du ikke? Ja, okay. Ja, jeg ved godt, han går. Hey, der er der Looney Fun Raw 22. Skal du ikke være med i deres MC Nugget Gang? Nej. Skal du så være med i Pizza Eat også? Nej. Nej. Nå, bare gå i gang. Looney Fun. Ja, vi skal lige spørge min mor, man. Jeg kan få fucking meget, bare. Skal jeg spørge? Ja, Abe selv. Ja, vi er venner, eller venner. Vi lige mødte her hinanden i en kop. Så... Ja. Og så er vi også fuld team, så kan vi spille alle baner. Hvad siger du? Jeg kan ikke høre din mic. Jeg er sådan rimelig lort. Okay, du siger ikke noget. Mirage. Kan vi spille? Vil vi gerne spille Dust 2? Tihi! Ej, jeg vil ikke hellere spille Mirage. Det kommer lige om lidt. Okay, så bare begynd. Nå, ja, jeg vil sige rigtig mange gange, rigtig mange gange, fordi I så med. Og ja, yes, hej.